Ja. Sød, mand. Sød. Det er lær, der er rødvin, ja. Åh, himmel også, du. Ja, det er det, jeg vil til lær, der er rødvin. Man skal starte det, ja. Nå jo. Han er i juletule. Hej juletule. Bæh. Bæh. Nå, okay. Til julen. Har du set julemanden inde i fjernsynet, Monika? Ja. Så, hallo, køber rensdyr. Det går godt. Sådan. Linda, er din mor sad og vigtig? Julia! Hele linden hjemme. Julia! Så er det godt der. Ja, filmer der. Lena Hest. Det er lidt færdigt, at vi fik 6 igen. Nej.